Nynne, du er sådan. Hvis du tror, du kan fange os ædru. Det er en kylling. Wir sind die Könige auf dem ewigen Eis. Lieben die Kälte und mögen es heiß. Unser Thron wird niemals untergehen. Niemals, weil wir hinter euch stehen. Hun er min Volvo V18 210, 2 sidespejler med stigtræer bag, 160 kilometer ud af Lievej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, både dig og mig. Tog tur ud til Saxi Strand og kørte den lange vej. Og når vi rullede hjem igen, vi slog et smut forbi tanken ned på Oddervej, fyldt på for 110. Hun er min Volvo V18 210, 2 sidespejler med tigtræer bag, 160 kilometer ud af Lievej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Volvo V18 210, 2 sidespejler med tigtræer bag, 150 kilometer ud af Lievej. Min Volvo V18, jeg elsker dig. Jeg har givet dig mange gaver, du fortjente hver i. Make up til din undervogn, min lille øjesten. Vi er her i dag for at mindes Michael Wils. Han var en tyk dreng, men det var en svag skulder. Altid glad for opsler og elefantøl. Hvad drikker Wils? Pils. Pils. Elefant. Elefantøl. Mest elefantøl. Tak for alt. Og tak for opmærksomheden ved vores konfirmation. Og hvor er vi samlet nu? Du skal da ikke græde, Christian. Han er kommet til et meget bedre sted nu. Han har et lille værtshus, hvor han kan sidde. Ja. Det er så stedet, hvor Wils han afgik fra. Skål, æret ved at minde.